Hej, jeg hedder Susanne Brink Badegaard, og i dag der skal vi høre lidt om natlinser. Natlinser er en meget særlig type linser. Optikeren har brug for noget særligt udstyr og også en særlig viden om, hvordan man laver de her natlinser. Her i Odense der har vi en super dygtig optiker, der hedder Sune Sofman, som står for hovedparten af vores natlinsekunder. Natlinsen den kan faktisk gå ind og bremse stigningen i nærsynsheden. Så den har en forebyggende effekt? Så det har sådan en forebyggende effekt, ja. En natlinse, det er ligesom en hård skal, der bliver lagt på øjet. Og den er lavet nøjagtigt, så den passer til din hornhinde. En natlinse er ikke ligesom de her bløde endags- og månedslinser, der sådan kan bøje sammen. Den er formstabil, så den ændrer ikke sin façon. Til gengæld ændrer øjet sin façon efter linsen. Og om morgenen, når man så tager linsen af, så er synen så bare stadigvæk skarpt. Dem, der egner sig godt til at få natlinser, eller som vi typisk vil anbefale at få natlinser, det er jo måske nogen, der meget gerne vil bruge kontaktlinser, men de har for tørre øjne til at have dem på i dagstimerne. Så kan de så få natlinserne i stedet for, og så har de ikke de her problemer med tørre øjne i løbet af dagen. Kan du læse den nederste linje der? NOARZ. Du er langsyn, Susanne. Så jeg er ikke så heldig at få natlinser i dag. Du er faktisk slet ikke kandidat til at få natlinser. Hvis du synes, det med natlinser, det lyder rigtig, rigtig spændende, og så måske noget for dig, så er du meget velkommen til at booke en uforpligtende samtale, synsprøve i en af vores afdelinger. Hvis du skulle bo i Odense, så er du så heldig, du kan komme ind til Sune, men vi har også rigtig kompetente optikere i Middelfart, Svendborg og København. Wow!